Den 3. december skal Danmark stemme, om de vil tilslutte sig en tilvalgsordning, eller om de vil beholde retsforbeholdet, der allerede eksisterer. Vi synes, det vil være i Danmarks bedste interesse at stemme ja, da det er bedst for Danmarks udvikling fremadrettet og for dets sikkerhed. De seneste 2 årtier har udviklingen i EU taget meget fart. Grundene til det er, at vi fik lavet et retsforbehold i 1992, og Europol blev dannet i 1998. EU gik fra at skulle have enighed om alle love, til at det var flertallet, der bestemte. Også på grund af flere store og voldsomme begivenheder rundt i verden, har det været i alle landenes bedste interesse, at udviklingen gik fremad. Den 3. december 2015 skal danskerne stemme, om de vil udskifte det nuværende retsforbehold med en tilvalgsordning, der indebærer 22 retsakter. I dag omfatter vores retsforbehold 48 retsakter, men hvis vi vil stemme ja, skal vi via tilvalgsordningen kun tilslutte os 22 retsakter. De 22 retsakter omhandler f.eks. Europol, Cybercrime-direktivet, direktivet om menneskehandel, direktivet om seksuelt misbrug af børn, og alle disse direktiver og mange flere vil vi blive en del af, hvis vi stemmer ja den 3. december. Grunden til, at danskerne skal til stemmeurnerne igen, er, at mange af de retsakter, vi er en del af, udvikler sig fra det mellemstatslige stadie og nu overgår til det overstatslige stadie. Det mellemstatslige samarbejde er den helt normale og traditionelle form for internationalt samarbejde mellem landene. De EU-regler, der bliver omdiskuteret, skal godkendes og vedtages af medlemslandenes parlamenter. I Danmark vil det så være Folketinget. Det vil sige, at EU ikke bare kan lave regler, der direkte påvirker medlemslandene og dets borgere. Det overstatslige samarbejde betyder, at EU's medlemslande kan sammen med EU-parlamentet lave nogle regler, der direkte påvirker det enkelte EU-land. Europakommissionen kan også på særlige områder lave regler og træffe afgørelser, der har direkte virkning i det enkelte medlemslande. Reglerne kan vedtages med kvalificeret flertal i ministerrådet og med et simpelt flertal i Europaparlamentet. Nogle EU-regler kræver der stadig, at der er enighed blandt alle EU's medlemslande. Hvis vi stemmer ja den 3. december 2015, siger vi ja til at erstatte vores nuværende retsforbehold med en tilvalgsordning. Tilvalgsordningen inkluderer meget essentielle emner, såsom at vi fortsat forbliver Europol. Europol er en kæmpe faktor for at bekæmpe grænseoverskridende kriminalitet, og den danske politi har stor gavn for Europol. Faktisk søger det danske politi i gennemsnit hver andet minut eller 200 gange om dagen i den fælles europæiske database. Konkursforordningen er et andet godt argument for ja den 3. december. Denne forordning går ud på, at man ikke kunne undgå at betale sin gæld på tværs af de europæiske grænser. EU har lavet regler om, hvordan konkurssag skal behandles. Det betyder, at firma ikke nødvendigvis slipper for at betale deres gæld, hvis de melder sig konkurs. Det vil kun være en fordel for de danske virksomheder. Vi vil få større indflydelse på, hvordan EU's politik udvikler sig, og hvilke love der bliver lavet. F.eks. beslutninger om bæredygtighed og asylpolitik. Der findes også en forordning, der gør skilsmisse og separation af forældre mere effektiv i EU's grænser i forhold til forældres ret. Eksempel hvis en dansk mand har fået et barn med en østrigsk kvinde, og det endte med at gå for hinanden, vil der opstå konflikt over, hvem der skulle være indehaver af barnet. Den danske mand vil gå til det danske retssystem, og modsat vil den østrigske kvinde gå til det østrigske. Det danske retssystem giver manden ret til barnet, og derfor forlanger manden barnet udleveret til DK. Den østrigske kvinde vinder også retten over barnet i Østrig, derfor bliver barnet i Østrig, uden den danske mand kan gøre noget ved det. Dette vil ændres ved ja den 3. december. Selvom nej-siden siger, at de kan lave parallelle aftaler over de love, de gerne vil have, er chancen ikke særlig stor eller særlig sikker. Vi har nemlig kun fået godkendt 4 ud af de 6 parallelle aftaler, vi har spurgt om. Så hvis du vil have, at Danmark bliver et mere sikkert land at bo i, og at vi får større indflydelse på, hvad der foregår i EU, så skal du stemme ja den 3. december.